Det er Ahmed, kursus nummer 65459. Vi skal snakke om Keplers anden lov. Spørgsmål 1 lyder på, hvilken planet har den mest cirkulære bane. Efter jeg har kigget lidt på planeterne, så kan vi se, at Venus den har den mest cirkulære bane over de planeter. Hvis vi klikker her på Jorden med en excentricitet på 0,02, der kan vi se, at den bevæger sig i en mindre cirkulær bane, end hvad Venus bevæger sig. Planeten med den mindste cirkulære bane må være Pluto med en excentricitet på 0,25. Og som du kan se her, hvordan Pluto bevæger sig rundt om solen. Den er ikke så cirkulær som Venus, og afstanden her er lang, og her er den så kort, og det er nemlig ikke så cirkulær. Opgave 3 lyder på, hvor stor excentricity for en komet i forhold til en planet. Hvis vi klikker på kometen her med en excentricity på 0,8, der kan du se, hvis du kigger hvordan den bevæger sig. Den bevæger sig på en lidt mere aflanget måde, og den bevæger sig meget langsomt her, og så flyver den forbi rundt om solen lige der. I forhold til Jorden, som du kan se, den bevæger sig hurtigere her, og den er meget mere cirkulær, og den flyver selvfølgelig ikke forbi her. Men excentricity på 0,02. Det er en meget stor forskel til kometen. Og så skulle vi måle afstanden. Så hvis jeg lige lægger den på 4 her og siger go. Afstanden mellem solen og den længste punkt er på 4,2 cm. Afstanden mellem det tætteste punkt og solen er på 0,5 cm. Vi skulle også måle grundlinjen. På den korte afstand, der fik jeg målt grundlinjen til 2 cm, som er større, som er længere end grundlinjen på den længste punkt, som jeg fik målt til 0,5 cm. Vi skal nu finde hastigheden på Jorden, når den er på den længste punkt og den korteste punkt. På den længste afstand, der dividerer vi afstanden med tid. Vi bruger det formular, der siger hastighed er lige med afstand divideret med tid. Afstanden fik vi målt til 4,2, så dividerede vi med 3, og så får vi 1,4 cm per sekund. Og hastigheden på den kortere afstand, der 0,5 cm divideret med 3, og det får vi til 0,16667 cm per sekund. Så det vil sige, at når Jorden er på den længste afstand, der bevæger den sig meget mindre, end når den er på den kortere punkt, der bevæger Jorden sig meget hurtigere. Og hvis vi skal, hvad Keplers anden lov har en sammenhæng med det her. Hvis vi kigger på de kvadrater, som vi har her, arealet med den her og den der kommer på den kortere side, der kan vi se, at de er lige store. Den er bredere her, men her er den bare aflanget og mere spids i det, og arealet er nemlig det samme. Og der kan vi også se på de to her, og som bliver målt, arealet er på 17 og 40.
og her på 17 og 40.